Hej, jeg vil vise vores GPS-tracker indbygget i smartwatch. Hvis vi åbner æsken her, så har vi selve uret her. Vi har et USB-kabel til opladning. Så har vi en skruetrækker og skruer, som vi skal bruge til at skrue den her fast, når vi har sat SIM-kort i. Og så er der en engelsk manual. Først og fremmest så skal vi have lavet det her ur op, og det gør vi ved at sætte magnetopladeren på her og i vores computer. Cirka 2 timer, så er det lavet op. Det vi så skal have gjort, det er, at vi skal have sat et SIM-kort i det her ur. Og hvis vi lige hiver ud her, så er der plads til et nano SIM-kort. Og vi anbefaler et SIM-kort fra Lebara. Man kan også godt bruge andre SIM-kort. Det der bare er vigtigt, det er, at man har fjernet pin-koden fra SIM-kortet. Og det her SIM-kort, det passer lige i, at man har hakket nedad, så er der lige plads til SIM-kortet. Og så sætter man det i her. Så skal man huske at sætte skruerne på her og skrue fast med skruetrækkeren. Man tænder uret ved at holde knappen inde her i cirka 3-4 sekunder. Og så slipper man igen. Så starter uret op. Sådan. Det vi så skal gøre nu her, det er, at vi skal på vores smartphone. Der skal vi hente den app, der hedder iBell Plus. Og den skal vi åbne. Og første gang vi bruger den her app, så skal vi lige registrere en konto. Og det gør vi ved at trykke tilmeld hernede. Her der skal vi øverst oppe indtaste vores e-mailadresse. I den næste kolonne, der skal vi skrive det samme, som står her. Over i kolonnen herover. Og hernede, der skriver vi en valgfri kode. Efterfølgende, så skal vi trykke på registrering, og så har vi lavet en konto. Jeg har allerede lavet en konto, så her kan man bare skrive e-mailadressen øverst, og nederst sin kode. Og så trykker man login. Sådan. Her der skal vi scanne en kode fra uret, så der trykker vi på scan. Og så skal vi lige finde en kode, vi skal have scannet. Jeg trykker lige en enkelt gang her for at få lys i uret, og så kører jeg over til den højre side, og så kører jeg ned til der står QR-code, og så vælger vi den øverste blå. Den her kode scanner vi med vores smartphone. Sådan. Og så kan vi give den et navn. Vi kan bare kalde den tracker. Og så trykker vi på den blå knap hernede. Så logger vi ind. Og så kan vi se på et kort, hvor vores ur er henne. Tak fordi I kiggede med.